Jeg havde håbet, det var i år, at spurveuglerne skulle få unger her på matriklen. Men endnu en gang ser det ud til, at flagspætterne har fortrængt de små ugler i kampen om redepladserne. Det hele begyndte ellers så godt, da jeg blev opmærksom på uglerne gennem deres karakteristiske parringskald. Og flere gange oplevede jeg parringen på ganske nært hold, både i dag- og aftentimerne. Uglerne fik hurtigt afsløret deres redehul. Et 3-4 år gammelt flagspættehul, som de også sloges med flagspætterne om sidste år. Dagene i midten af april gav nogle gode oplevelser i naturen omkring redehullet, og der var ligesom lagt op til et forrygende fotoår her i skoven. Det virkede som om uglerne var faldet godt til i reden, og hannen han fløj til hullet flere gange om dagen med bytte til den ventende mage. Og uglerne virkede helt upåvirket af min tilstedeværelse under reden. Men andre af skovens beboere forstyrrede mere end fotografen. Flere gange kom flagspætterne forbi. De ville gerne have deres gamle redehul tilbage. Men den lille spurveugle i hullet markerede tydeligt, at boligen var optaget, og spætterne besluttede tilsyneladende for det meste bare at fortrække. Da jeg forlod skoven den 15. april, åndede alt fred og idyl hos den lille uglefamilie. Men da jeg kom tilbage 14 dage senere, var redehullet tomt, og spurveuglerne var væk. Og en etage over, på den modsatte side af stammen, havde flagspætterne nu udhugget et nyt redehul. Jeg må endnu en gang konkludere, at spætten er en streng vicevært. Det er vel egentlig en afart af kommercialisme, hvor uglerne er afhængige af spættens redehuller, men helt på spættens præmisser. Desværre lægger spurveuglerne jo an til roning i god tid før spætterne. Så spørgsmålet er nu, hvor mange forladte ugleæg ligger der tilbage oppe i hullet. Og hvor er uglerne henne? Men det gode er, at jeg skal kun sove 330 gange. Så får jeg måske chancen igen.